35 nede for. Du lukker her til Martin, der går ud til Tjo. Tak for sig sådan noget, der er faktisk så fuldt. Fritz Johansen, hvor er det simpelthen et afslag så på? Fjorten halv meter. Der er jo et på sand, om du kan nok på jer her kunne sætte jer her ud. Kita kot orang siap nak cuci ni, kami aku atau pesan nak latihan tu dan kamera nak apa? Apa ni om yuk? Ya, ya lah ini. Asal besok. Wah, mana ni? Asal ini macam ni. Asal ini. Tulis bok hunoi chol. Det er startnummer 112. Abel Jacobsen drar op dog. Ja. Abel, du var ikke på sådan noget. Jeg startede. Jeg tog det så. Jeg smidte sådan op. 13 meter. Fritz 15,5. Ja. 15,5. Fritz Johansen i Lulisæt. Der er jo nok røges underslu. Ja. Der er jo det så. Abel Jacobsen. Og nok også er en gasslund, der er så 13 meter i Arslunde. Nå går jeg i sak. Hun er jo mjøk. Ja, hun er jo mjøk. Hun er jo mjøk. Hun er jo mjøk. Ja, hun er jo mjøk. Hun er jo mjøk. Men så går jeg gerne her på. Asha. Asha. Godt til godt. Tjue meter. Det ser ut som ikke godt. Den er gjerne godt den oppe av dødlighet ut. Den er sikkert slapper. Hun er sin oppe av den er gjerne med Ove Johansen. 20,5 meter. Ja, det var og går jeg op. 25 point. Jeg går på dig nok sin sidste minut. Går jeg nok med 25 point op. Og da, jeg er ved at
Hun har tog bjørsen nok, så hun er 39. Hun tog sig i Nukaslandi, på Redasok. Hun er Kjærpok. Vi tager et græssim i dag, hva? Ti en halv meter. Ti en halv meter. Hun er jo da hun oppe. Er du mit topok, Hans Christian Olsen, nu min gerne så. Nakker pok, hun er sjemut. 16 meter. 16 meter. Ja, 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 se i sikkert vi. Sinnet tung i den. Nå kjør på. Nå kjør på. Halvtrøs poeng. Det fjerde bjerget født, at der er nok sin navn. Tjern Eliassen, Elisabeth. 104 for. 104 for. Tjern Eliassen, Elisabeth. Alt der sig på. Nå gør på, at det er godt. 18 meter. 18 meter. Appa med koppe og kong i sak. Kanskje poeng. 25 poeng. Du sier bjerre tok i den middag. Max Audibert. Din tre damen. Max Audibert. Din tre lak. Max i franske jord. Den er det, du kan så svar. Ja, på grønne rapport, Maxi. Fra en greve min gang, så kan jeg til at slå i sovs og sukker. Mange gange ikke på lørdag, så havde jeg rappet på det. Det så. Hvor tjekker du? Siger vi sin nære, Rami? Siger vi sin nære, Rami? Siger vi sin nære, Rami? 6,5 meter. 6,5 meter. Det er så klart, du har rettet ting i varer. Når jeg har rettet, det er så rettet ting i varer, så slår jeg.
Maksi manna muamma unammilluataartoruissuuva ilaan pisigelu nakiesaati Ah, näkkiä jaamia, en ylappa. Pysiä. Aitana sinä o. Aito tsiip uumanna. Naap tässä. Aito sinä lukuin pakataso. Aito. Mitukka sä et enge yksit. Apal kotsib umennaq. Sol mida? Sol mida? Hans Christian Proberg, Lulisset. Hop, nakker på. 13,5 meter. 13,5 meter. Das in der Sommer sind Unami. Wunderbar mit in Kilometer, aber man sich auch das Schaffung. Kommt in den Ingang, kommt mit Ukiyoshi, Unami, in Kilo, wunderbar für Sommer. Wo ist das andere? Was ist Hans Christian Popper, er du dich am Minuto Lappok. Gestoppok, als er noch sind, aber Wilhelm Eged, nuk. Wilhelm Eged? Wilhelm Eged, nuk. Hun nå til min omulik, als er så er slunne. Nakkerpok. Unge siger mut. 16 meter. 16 meter. Det er så stort, at du går under med sin ekstra fire fod. Hun når 22. Det er 24, men ikke Hun når 10.
Wilhelm Eged. Op Wilhelm Eged op Nullerbrøn. Han sidder. 14 meter. 14 meter. Og du sender jo døden for Redaiser. Han sidder klimaen. Jeg ved, hvad jeg har været. 122. Det handler mod. Lad det så. Så er Klim Kassima. 122. Ah. Kassimis. Han så kom hun i løb. 25 point. Ah, 25 point. Han så kom ud. Meter er bare sin et dopper. Fritzi Hansen. Og ja, er du nok søgt nok op, hvor siger du egentlig, at vi er? Ja, Fritzi Hansen i brænden, ja. Kan jeg tutt, hvor siger du egentlig, at vi er? Så er nok der satt op. Ja. Meter. 14,5 meter. Fritzi Hansen i Lysæt. Der var... Nå går jeg også sådan i... Nå gik jeg sak. Halvtrys. Er 25 år. 25. Hvis jeg bliver op for, Jacob Peter Enochsen, tisse mjødt. Op Jacob Peter Enochsen, tisse mjødt. Nu kan jeg gælde på. Damat. Op, unge siger mod. Et meter. Das ud er gået et sopa. 20,5 så det er gået nogle gange der. Så er gået til næste måske. Gået til noppa. Er gået nogle gange lap. Hans Christian Olsen, nuk. 126. Og Bassanik. Op. Kusanak. Hans Christian Olsen. 17 meter. 17 meter. Jeg skal sige en ulsen. Jeg slår så jeg aften i.
Nakkerpoq. Chi mida. Chi mida. Abel Jacobsen, Cyklon bedre om 13 meter. Nu må jeg sige, når Lars nu, 13,5 meter. Sorsluna sikualuit tamakku iluminaluit serummakut ikiliartuin nartut. Tamapak. Iluriaksui ukua akitsin ninnik avannamu karmassakut. Unava innartumik. Ajattu. Max Oliver, Femin halv meter.
Merci beaucoup. Hoppa, vi franskis rujaffiga. Merci beaucoup. Kortsi allarsarpuq. Ja, tiskoonna itsikut allakaatitsivugut. Unaali illuarsilluilaraarlu. Nombrisiuma. Kortsi. Nommoni assaqqangamiyuk. Noyo 5. Wilhelm Ege allarsarpuq. Hop. Tretten meter. Kinamita ohonnoo puingissava angutini. Annattai mallu honnoo puingernikuamik angutitaisulu honnoo puingingillat. Toraina pusannermut. Takkianneerpuq. Am kulallu. Kulallu. Ansira kiman. Ayaknuk. Kettuftiup aningasarasua. Hans er klimaen, bedre gælder på. Op. Fjorten meter. Tuo
Hans Christian Proberg, 11. Hans Christian Proberg. 13,5 meter. 13,5 meter. Hans Christian Proberg, lille sit, med sæk ud. Og går jeg sæk. Og går Hans Christian Proberg, 11 meter.
11 meter. Alt går til ud, for eksempel skulle jeg ud. Der er noget på sejlen om det. Der er det selv. Jamen, det er hans ret frit til det. Og kan nu, han skal stige af det. Jeg har sagt, at der er en tøjle på sig, når jeg har sagt noget. Fritid er jo der på. Hvor vi tøller på. Tion Eliasin. Du har nok på sig selv til det. Ej, stop op. Hans Christian Olsen, akkurat du? Hans Christian Olsen. 126. Halvtrys. Atilla, du har jo lov at sætte for det. Hans Christian Proberg i Lulisæt. Han er mig op. Nu er du lagt til det. Ja, nu er du lagt på 0. Han siger, at John Eliasen er nu, for jeg kan lade sig på. Fritid er så. Der er det smagt lønne en gang med sig godt. Der er jeg du sæt. Han siger, at John Eliasen er nu. Det er på der var min union. Team
Han sidder. Lyman Bjerg Simmervok, 122. Så hun er lige sådan en nullerbog. Han sidder og græk sig dårlig og i sovok. Så nu er lige om det sådan. Han sidder og græk sig dårlig. Bisingin nak, bisang akata ngamik, nipag. Op. Yum. Tat. Hamnam. Idumut isingin nak bisang hatinga ni patoisu ino parisu imani pun kisian ni patoisu bisang katalutsi. Анартаат хуннаа пусантерник сулиагуна кангиллат аа я кара уун мауна мэалуарта са кана писаанартигиссагтэуа амма кулаппа чон милиэшн хансэрак климан нумингаанерсоо яваряуит атанерсинаутит хайкала халло гронланд электрон гринланд дис из соппа. Да. Арфинеқ марлунут акиссарсит тисоқасса соқкисианни уумаани коона итсиккут арлакаатитсинерпут тамаанга наассангорпарпут ақагу сисамангорнэрми писсанганартуник аама исииннаассақарпугут тасса мақиттарлуу парруннеқ ингерланнеқартуссаавоқ таава пуқарми наапертерлуу қулингилуанут аарлартиттуссалут аллаққавоқ калеэрарпак уллумиккут куявгут ақагу уллааккут аллагаатиттеққиннисатсинни такус